Har YouTube, vi er i gang med at lave en video om min Minecraft server. Som I kan se. Vi har græskar. Det er dumt. Nå, vi vil vise jer lidt rundt på serverne, så vi vil selvfølgelig håbe, I joiner den. Og nede i historien, der skriver vi IP, men vi får det også sagt senere hen. Og det skal lige siges, den er uden ham aktiv. Så. Nå. Vi vil vise jer lige hotellet. Det er altså Lille Nico, der ejer det og lavet det. Det er lige min græskar. Anden ejer af server. Ja, vi deler dem så meget Lille Nico. Vi Det er bruger. en storbror. Ja. Der har vi det ene værelse. Nå, det er meget sådan. Jeg lægger mig til at sove. Good night. Det bliver bare der, så får vi ro for dig. Nå, skal vi gå ned igen? Så har vi det andet. Vi går ned igen. Nå, i ovenpå. Nå. Det er ikke sådan, der kan man bare se, hva'? Og der har vi så, Royan. Det er Esben. Han er hyperungen. Ja. Så har vi vores lille Jale, som Esben han kender pænt godt til. Han plejer at være derinde 3 til 2 gange om dagen. Hvem fanden har taget lige derinde, mand? Det har Lille Nico. Nå, sorry. Jeg har lige slukket lige. Ja, så har vi en af husene, som Birk har bygget. Det der gik lige før. Der gik lige det for ikke så lang tid siden. Fordi Det var mig, der opdagede det. den brændeovn her, det var så. Den var lavet ud af noget andet før, men vi blev nødt til at lave noget af det der, ellers gik den bare i brand. Der er lidt lamper her og nogle træer. Jo, vi har også vores skov herude. Vores Randers regnskov. Prøv at se vores. Så skal der altså lige nogle glaskubler til. Ja. Og vi har også det fine vandfald herovre, det hvide vandfald herovre. Ja. Jeg er så imponeret. Det er så også Birk, der har lavet det. Så har vi vores... Er det toiletvand, det her, jeg spørger bare? Det ved jeg ikke, men det er det nu. Ej, for helvede, hvor er du klam. Hvor er du ulækker, Nikolaj. Miki går på en skovtur. Ja, altså, som I alle sammen kender mig, det er som Mickey Mouse, mit skin. Ja, hvad er jeg så? En mand, der går af små mus. Ja. Så har vi lige vores sådan en GM på igen. Og vi har forskellige commandos, som er alle mulige. Han har ikke en trofis i sin kiste. Hvad sker der? Hvad laver du? Vil du Det købe? er så mig, der har lavet spang. Jeg køber på den lille smule. Der har vi Esben igen, Jeg som går er ud og hyper. arbejder på Så har vi det store projekt Eiffeltårnet, som Kian er i gang med at lave. Syracuse. Ja, godt sagt. Ja, så står ejernes navn her og efternavn. Simon og Mike Christensen. Jeg er så Mike, og ja, det er Simon og den anden. Og I kan herovre ved Eiffeltårnet, der kan I se et hus. Der er meget grimt. Og så er jeg på vej til at lave en mini-udgave af Eiffeltårnet. Han er en wannabe. Totalt wannabe billionaire. So fucking there. Ja. Og satan, jeg er næsten halvvejs. Og ja, vi vil nok lave flere dele af byen. Der er ikke så meget at sige. Vi har ikke lavet så meget endnu. Men det skal nok komme. Er der egentlig låst på tirsdagen i maj? Nej, det er det faktisk ikke. Der er heller ikke noget i, så det kan være fuldstændig lige meget. Ej, nu stopper det der. Så har vi Nikolaj, som vi elsker at drille, altså vores drille. Nej. Altså bare fordi jeg sejrer en hjerte, så skal I ikke drille mig. Hvad laver du? Nej! Nå, ja. Vi elsker at drille ham. Hvis det der var gået over. Jeg skal byen oven i ham, det skal ikke. Ja, mor, ja. Ja. Det var bare ikke noget fint om det der. Det kommer så med, men Det er bare sådan noget det der. sådan er det, når man er lille. Okay, det sender vi ikke ind. Ui. Vi tager en ny video, Mike. Det var en tidsmand. Ja, som vi ved, så kan Kira godt lide tidsmand. Han er stangliderlig. Jeg er ikke stangliderlig, kun nogle gange. Jeg er rundliderlig. Ja.
hvad skal I med over? Hey, Mickey Mouse, vi skal lige over i Randers egen på, jeg har lige noget, vi skal ordne. Ja, og så har vi også den seje kommando, som, som... Så har vi lille Nikolaj, der skriger rigtig tit. Ja, han skriger som en kælling. En anden kælling. Hey Nikolaj, der brænder over i dit hus. Det var sådan en joke, men han skriger stadig som en lille kælling. Det gør Kian også, hvis jeg sætter Hallo, ind til hans fjern lige Bens, han er... Ja, så du får band, fordi Eiffeltårnet, det er noget, der hører en stor del af byen. Nikolaj, der ham der, JJ. Esben, han er ved at lave ild i dit hus. Hvorfor står jeg så foran ham? Det gør du heller ikke. Jo. Jeg ved, hvem der har en ildslukker. Eller sådan en ildting på sig. Det er ikke fordi jeg er droppet i et, og det så YouTube slet ikke. Og ja, så skal vi lege græsker, mand. Det elsker vores server, altså. Nej, der er inde i huset! Nej, Nikolaj. For helvede, det er typisk dig. Nikolaj, det er typisk dine hus, de brænder altid. Ja, vi har sådan et lille problem. I skal passe på med at bygge huse, fordi vi har lille Nico, han er meget pyroman. Så giver jeg bare lille Nico skylden, mand. Lille Nico? Ja, han er pyroman. Så der er ikke så meget at sige. Du er narkoman. Men jeg håber, I vil ind og join vores server.